Bank ud i luften, og det er med nedgående dansk. I dag skal vi lave fucking Dark Spoiler Alert. Det er den eneste Dark sang. Nej, jeg har lavet to Dark sange. Det er den første Dark sang jeg nogensinde lavede. Jeg lavede den i juni. Så det er ved at være et stykke tid siden. Og grund til, at jeg har tænkt, jeg vil prøve at lave noget Dark, fordi jeg hører egentlig ikke særlig meget Dark normalt. Det er bare fordi, jeg sad på YouTube, og så fandt jeg sådan en video, der hedder Spåede Bamser. Eller sådan en reklame for Kims, der handlede om de der chips der, de der sprøde bamser. Og så tænkte jeg, det er faktisk ikke grineren, det sample er. Og så tog jeg det, og trak det direkte ind i maskinen, og så lød det sådan her, eller så putter jeg lige lidt effekter på, du ved. Sådan noget, ikke? Og så lød det sådan her. Det er hænderne op i højde med dine ører. Oh my god. Bank ud i luften, og det var nedadgående dab. Det lød rimelig let, kan vi godt blive enige om. Og så også bare fordi nedadgående dab tsunami, og de er rimelig fucking seje. Men jeg tænkte, jeg bare lige vil vise jer sådan, hey, hvordan laver man en DAC-sang? Fordi det er egentlig ikke særlig svært. Det første, du skal gøre, det er, at du skal gå ind på Splice. Link i beskrivelsen. Vi er ikke sponsoreret. Men du skal gå ind på Splice, og så skal du bare søge sådan, Psytrance. Der står DAC i den danske ordbog, men i den engelske, der står der Psytrance. Så du skal bare gå ind på Splice, og så finde de der samples der. Og så sætter du dem ind her. Jeg har lige lavet nogle trommer. De er bare taget direkte fra Splice. Der er overhovedet ikke, altså, der er ikke gjort noget specielt ved dem. Der er ikke engang nogen effekter på. Jeg har ikke engang equalizer noget af det. Det er bare trukket dry ind, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ligesom I også skal gøre. Det vigtigste ved en DAC-sang, det ved vi jo godt alle sammen, det er bassen. Og bassen, der lyder sådan her. Altså, hvis I tænker på en DAC-sang, så går det sådan. Så kicket her sammen med bassen lyder sådan her. Når man laver sådan en bas her, så kan det gå i det at dele det lidt op, så man har en dyb her. Du ved, den der rammer rigtig godt lige ind i 7. klasse. Og så den her. Og så når man har de to ting sammen, har sin bas og sin trommer sammen, alle sine trommer, så lyder sådan her. Og så medmindre du er på ecstasy og alt muligt andet, så har du ikke lyst til at høre på den samme rytme hele natten, vel? Så derfor så spejser man det lige lidt op herovre. Og så kommer vi til den helt frække. Det var en, jeg lige selv improviserede. Jeg ved ikke, hvad sådan, om folk, der sådan hørt meget dark, de kender den her. Jeg synes bare, det lyder grineren. Ej, men skal den ikke gøre sådan her, faktisk? Ej, det ved jeg sgu ikke. Det var sådan set alt, der var i droppet. Ej, der er også lige sådan en lille melodi heroppe. Her. Og sådan nogle horns her. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det lyder sejt. Det lyder, som om man er på vej ind i krig med en masse krigselefanter. Og så er der sådan nogle, nogle effekter her. Og nok lidt høj. Jeg skal nok lige fjerne noget bund for dem nu, når jeg tænker over det. Det gik lidt stærkt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Nej, men det var sådan set alt, man skal bruge for at lave en DAC-sang. Men så tænker jeg nok, gav videoen allerede færdig? Nej, selvfølgelig er ikke det. Fordi vi skal lige lave den færdig, og så skal vi lægge den på SoundCloud, så I kan høre den derude. Så hvis vi lige tager fra starten af, der har jeg også lavet sådan en orchestral intro. Så nu ser vi, okay, nu er det første drop færdig. Hvad skal så ske? Jeg synes, vi skal fortsætte med kicket, så lige der fortsætter, der bliver ved med at være lidt, du ved, tempo i det. Sådan her. Og så kan man eventuelt nøjes med at tage den dybe bas herop. Og så fortsætte den. Og så tage den her bas, vi har i introen. Nej, den kunne man ikke tage. Det var ikke bassen, jeg mener. Tag de her stryger her.
det lyder sådan set fint nok. Det er bare dark, så det skal ikke lyde godt. Det skal bare lyde sådan ok. Og så kan vi prøve at sætte de her Kims ind over de sprøde bamser. Vi kan faktisk også bare tage, nu har vi jo hele reklamen liggende her, og så kan vi bare prøve at trække den ind over og se, hvad der sker. Nu kan jeg godt høre, nu begynder det at fungere ikke. Det fungerer ikke så godt, fordi at der er alt det der musik i baggrunden, så det er måske en dårlig idé, det her. Problemet er bare, at sangen bliver lidt kedelig, hvis der ikke er noget i versene. Så lad os bare tage den helt dyre, hvor vi bare copy-paster det, her, og så tager vi bare droppet en gang mere. Genial gave, fordi det er alligevel bare dark. Nej, hvad? Bevæg hænderne op i højde med dine ører og råb, oh my god, bank ud i luften, og det er jo en bedre grund end dem, som er. Og så, nu tænker jeg, hvis der er nogen derude, der har siddet og hørt basken, skuddet til basken, og tramper Torben, så gør han det der, hvor han bare lader tempoet stige helt vildt, så det tænker jeg, at vi skal prøve. Og jeg tror, det fungerer bedst med den første rytme, men jeg ved det ikke, men vi kan prøve. Så nu tager jeg bare lige at copy-paste det her, fordi jeg er fucking down. Og så tager vi og sætter tempoet op. Det lyder godt nok i helvede til. Man skal lige huske at warp sine ting, ellers så bliver det ikke glade. Okay, det gider den ikke gøre i dag. Så er sangen færdig. Yes, det var så nemt at ud. Det lyder godt nok i helvede til. Hvad kan man gøre ved det? Nå ja, men tak fordi I gad at fucking smadre vores like-button. Fordi det gør jeg ud for, at I har gjort. Og så også bare lige husk at lave noget dark. Ha' det af helvede til. Og så ses vi på den anden side, hvis I forstår, hvad jeg mener. Bank ud i luften, og det var nedadgående dansk tsunami.